krigen i 1864, den ved I alle sammen, hvordan den gik. Den gik nemlig sådan, at den danske styrke mistede det hele, og i den 18. april, da det hele var forbi, så sker der det, at der blev en våbenhvile, og den våbenhvile, den skulle foregå på den måde, at de skulle have fundet en grænse imellem Danmark og Tyskland. Og den kunne man ikke blive enige om, og derfor skulle man have hjælp over fra London i en komité, og da de havde pejlet nok med den, så kom de frem til, at den danske skulle have Slesvig by med, fordi at det var meget passende. Men den danske regering, den sagde nej. Og så er det sådan ligesom, så kan vi begynde at slås igen, for vi skal til Ejderen. Færdig. Og så går krigen i gang igen den 27. juni. Men i den mellemliggende periode, altså fra den 18. april til den 27. juni, der sker der det, at der trækker den danske styrke sig tilbage op igennem hele Jylland, og lægger sig på den anden side af Limfjorden. For hvis det er sådan, så regnede de i hvert fald med, at de kunne holde styrken, og holde tyskerne der i hvert fald væk fra Vendsyssel. Men hovedparten af styrken, den danske styrke, den fortsatte til Sæby og Frederikshavn, og der blev den skibet ned, sådan at de skulle sejle ned til Als, fordi de regnede med, at det var nok Als, at preusserne de ville gå i krig med. Men så der blev kun et par hundrede mand i Nørresundby. Og de 200 mand, de blev ledt af oberstløjtnant Bæk. Og da oberstløjtnant var enerådig, så var han var sådan set skrivebordsgeneral, havde sagt. Han har aldrig prøvet at være ude i gelederen før. Så, men han foreslog, at nu havde han hørt, at preusserne, de var kommet helt op i nærheden af Gravløv og Elleshøj. Og så kaldte han hans styrke sammen en lørdag aften. Og han havde nogle talegaver, han kunne fortælle, hvordan det hele det hang sammen. Og han satte dem så meget op, at de var klar til at miste hvad som helst, når som helst. Og derfor flyttede de her 180 mand ned til Elleshøj. Men da de kommer til Elleshøj, der var der ingen preussere. Og så fortsatte de mod Gunderup, og da de kommer til Gunderup, der kunne de så se, at der har preusserne været. Så, og de behøvede ikke engang at spørge nogen, fordi det hele det flød ned i Gunderup. Men og de fortsætter så videre mod Aalborg, det ville oberstløjtnant Bæk, for at komme efter preusserne. Og der er et par landmænd der fra morgenstunden, der advarer og siger, at det var ikke klogt at gå den direkte vej ned af vejen. Men de foreslår, at han skulle vest om byen. Men den direkte vej er den nærmeste. Og da han så kommer frem til Kongehøjen på landevejen til Lundby, der rider han op på Kongehøjen, og i det øjeblik, han rider derop, så kommer der ham og maskinenrej. Han var lige kommet i bukserne inden, at så siger han, herr oberst, må jeg lige komme med et par bemærkninger. Jeg har selv været soldat, og må jeg godt vise dig vejen ned igennem græslugten her, fordi preusserne, de er ikke andet et par timer siden, de kom her forbi, og de ligger nede i Lundby. Så, men oberstløjtnant Bæk vil ikke høre på ham, han siger, mit regiment skal ikke ledes af en bonde, og derefter rider han op på Kongehøjen og ser ud over hele landskabet. Og der er det hele det, opdager han pludselig, at preusserne, de ligger ude imellem Lundby og Lundbykrat. Og der giver han ordre til kaptajn Hamrik, at han skal omgående
sende dem i et rask bajonetangreb ned ad Lundby Bakke. Fordi han havde vurderet, at sammensyn, det var, at han havde kortere afstand ned til Lundby, end preusserne de havde, der lå ude på marken. Men han glemte bare, at han skulle følge vejen, og der var meget kuperet dengang, så han skulle op og ned af en 2-3 bakker, inden han kom derned. Så han nåede sidst derned. Og det var i det, var, at han skulle komme med et hurtigt bajonetangreb. Men han sender dem ned i 16-mandskeleder. Og det er det samme som at sende dem direkte i døden, fordi når de lå nede ved diget, preusserne de lå nede ved diget, der lå 75 mand og lå og vente på den. Så sker det, at de kunne jo bare skyde. Kunne de ikke ramme den første, så kunne de nemt ramme nummer 2 eller 3, når det er 16 man skal lede. Og derfor gik det så galt, som det gjorde. 98 døde, sårede eller blev taget til fange i løbet af ganske få minutter. Hvad sker der så bagefter? Der sker der det, at preusserne, de samler alle de døde og sårede op, og de har i mellemtiden været inde og stjæle bøndernes heste og deres vogne. Og der læste de alle de sårede og de døde op. Og hvorfor gjorde de det? De kunne bare lade dem ligge. Men det gjorde de ikke. Nej, de tog dem med, fordi at de var bange for, at der kom en styrke fra Aalborg af danskere, så at det var blevet til et knivtangsangreb. Og de andre, de bare var kommet lidt bagud. Men de tog med til Hobro, men der blev 12 lige lagt på Gunderup Kirkegård, og som blev begravet en par dage efter. Året efter, i 1865, der sker der det, at der var ingen, der måtte snakke om det, men alligevel så rygtes det jo i vide omkredse. Men at skrive om det, det måtte man ikke. Så i 1865, året efter, der blev der samlet ind til en mindesten med navnene på de 12 faldne op på Gunderup Kirkegård. Og allernådigst 50 rigsdaler blev skænket til sten af kongen. Men der blev ikke gjort mere ud af det. Så går der 50 år, fordi der var ingen, der måtte snakke om nogen ting. Men så var engelsk beboere her i Lundby og i omegn samlet ind til en sten her i Lundby. Og den sten, den blev rejst i 1914. Og på stenen, der står der, på denne vang, de danske strid, med tapperhed og mod, de ofrede for Danmark der dyre hjerteblod. Så det er, og det er rejst som et Visbykors. Og så siger man, hvad er et Visbykors? Jamen et Visbykors, det er et sted, hvor man, alle de steder, I kan se eller finde ud af, at det er rejst sådan et Visbykors i hele verden, så er det tegn på, at der er sket en massakre. Og den massakre, det er hvor, at der er rigtig mange, der døde på ganske kort tid. Og derfor, så når vi gik i marken, så jeg godt, at den 3. juli, så kom der en bil kørende, og der blev lagt en buket blomster, og så var den ikke mere. Og det er så først i 1963, at der blev opmærksom på, hvad der foregår. Og det opstod ved, at jeg fik et brev, hvorpå at der stod, at der skulle komme op til mindestenen. Den er den dato kl. 10.
Og der er der 10-12 mand, der står deroppe og står og venter på, at jeg skulle komme. Og da jeg så kommer derop og siger, hvem jeg er, så er der en oberstløjtnant, der siger, nå, er det dig? Nå, ja, jamen det var bare mig. Så siger han, hvad skal du have på denne mark til næste år? Ja, der skal mine køer gå, sagde jeg så. Ej, det bliver vi nok flere om at bestemme, sagde han så. Og det var ikke lige sagen, men jeg var nok, skal jeg være helt ærlig, jeg blev lidt ældre, fordi jeg er ikke ret stor, så derfor er jeg nødt til at markere mig på en anden måde. Så jeg blev lidt, at godt være, at jeg sagde nogle ting på kort tid, som man ikke skulle have gjort. Det gjorde jeg dengang. Og så kommer der en af forsvarsbrødrene, og så siger han, Leo, hvis nu du lige slapper af, så skal du lige høre her. Hvis nu du vil dele marken op, så vi kan låne den 2. og den 3. juli, så skal du komme med i Bedolfe Kirke sammen med kongefamilien og forsvarsministeren og hele følge. Og så ville jeg ikke tage ansigt, fordi så sagde jeg, så skal min kone også med. Og så sagde de lykke med handlen, og så var det starten på det hele. Men der sker så noget helt andet. Det er, at de soldater, som faldt her i Lundby, det var et Københavnerregiment. Og det Københavnerregiment, det havde 200 års jubilæum i 1963. Og der er der en mand ved navn Søren Nielsen. Jeg har en bog her, som fortæller, og den bog her, det er Danske Livregiment, der har 200 års jubilæum i 1963. Og der Søren Nielsen, han er ved at skrive i den bog om regimentet, så bliver han meget forbavset, fordi lige pludselig så siger han, jamen, vi har aldrig hørt om, at vi har folk helt op i nærheden af Aalborg, der er faldt. Men det er, de blev så ivrige, at de var 4 unge løjtnanter, der siger, jamen, vi kan da tage en weekend og køre op og se, om vi kan finde sådan en sten. Og de kom så herop og ville se og finder stenen. Og der de finder stenen, der min nabo, Andreas Bøge, han går over på den anden side af vejen og går og hakker roer. Og så bliver han jo interesseret, da han ser, at sådan 4 flotte unge mennesker i uniform stiller sig an og står og diskuterer på stenen. Så går han over og snakker med dem. Og dem, der ikke kender Andreas Bøge, han er en rigtig levemand, så han inviterer de her 4 unge mennesker med hjem til en kop kaffe og en øl. Og da de sidder der hjemme over på Mellemgården, så ringer vores telefon, og det er Kette, der tager den. Og så siger hun, så siger Leo Bøge, kan Leo skynde sig at komme herover? Fordi vi har en ko, der er ved for kald, og vi kan ikke få en ud. Og så skulle jeg, så strøg jeg over en med som. Og da jeg så kommer derover og kommer ind til stalddøren, så står Bøge henne i stuehuset, og så gør han sådan. Det var godt, du var hurtigt, Leo. Jeg var med kalden, siger jeg så. Der var ikke nogen. Var ingen kald? Nej, det er fordi, du skal lige med ind og hilse på 4 unge mennesker herinde. Nå, og jeg skal sære med det hjem og være færdig i marken, eller i stallen, så. Det kan du blive bagefter, du skal med ind, færdig. Og så kommer jeg med ind, og jeg hilser på de her Søren Nielsen, Frost, Funder og Slitkrål. Så det var jo 4 unge mennesker, de sprang jo op som en fjeder og hilste pænt. Og så fortæller de, at de hører til det 1. regiment, og de ville så gerne med
til 3. juli i anledning af 100-årsdagen. Men det må de ikke. Regimentet i Aalborg, det er dem, der styrer slagets gang herude, og det er dem, der har kommandoen. Og det snakker vi om i en hel times tid eller 2, og så lige pludselig, så bliver Bøge, så finder han ud af, jamen ved du hvad, vi kan sammen i 4 stykker, vi kan nemt invitere jer til at komme over og så være med. Det er der ingen, der kan forbyde os. At, I kan sige, enten vi er 4 mere eller mindre i byen. Ja, men det var udmærket. Og så Søren Nielsen, så sætter han en hel skrivelse sammen. Fordi det skulle ikke koste penge for dem at komme herover. Så Søren Nielsen skrev sådan, at vi skulle skrive under. Vi skrev til Forsvarsministeriet, at vi ønsker at se folk fra det regiment, som faldt. Og os, der havde gården, vi skrev under på det. Og så tænkte vi ikke mere over det. Og så går der en måneds tid, og sådan noget. Så kommer der anbefalet brev. Og når det er anbefalet brev, så er Kette lige så interesseret i at få lukket op, som er. Så vi er jo til at få det lukket op, og så står der, at de takker for indbydelsen, at de vil gerne deltage i forestillingen. Vi sender 80 mand, og de 80 mand, de vil komme den 1. juli om eftermiddagen, og så tage hjem den 4. om formiddagen. Og nedenunder der står der, de menige, de vil blive bespist fra kasernen i Aalborg, men alle med kors og bånd og stjerner på, skal en seng at ligge i og bespises af værtsparer. Og der står og læser det, så siger jeg til Kette, værtsparer? Hvem er værtsparer? Altså? Så siger Kette, det er dig, for du har skrevet under. Så vi havde jo, der er 5 gårde her i byen, og vi havde skrevet under alt sammen, så om aftenen, vi har fået brev, der sker det. Fru Andersen, hun ringer og siger, hun vil gerne give kaffe i aften, for det er alligevel det værste bøg, han nogensinde har fået nogen til. Det er meget værre end at skrive under på en veksel, siger hun så. For når man nu skulle hæfte for folk i 4 dage, og de skulle have en seng at ligge i og bespises, nu steg konten. Men Bøg, han slog koldt vand i blodet, og så siger, jamen, nu skal jeg bare sige, det skal nok gå. Og det gjorde jeg også. Fordi da det så, at tiden kom, og vi var klar til at tage imod dem, så kom der 4 busser med at læse dem af over i købmanden, og de blev legnet op, og så blev delt ud, hvor at hele Tambokorpset for eksempel, de kom til at bo hos os, men de lå i høer ude, og så havde vi så 2 mand til at ligge op i gæsteværelset. Og de gik, jeg skal nok være ærlig, og så sige, i sus og dus, fordi, jamen, sådan nogen fra København, det er begrænset, hvad regnede vi med, at de har forstand på landbrug. Så det eneste, vi sagde til, var, vi have en øl? Ja tak, sagde de så. Og så, de ville godt have 1, de ville også godt have 2, og det gik der så derud, ja. Og så de her 4, derefter vi har de her 4 dage, så siger de pænt tak for denne gang. Det er jo et hyggeligt. Vi kommer igen til næste år. Og der garanterer for, der ryst knæren sådan under os, at vi sagde, I er da velkommen. Men lige i det øjeblik, der skal jeg nok være helt ærlig. Jeg tror, at vi mente det alle sammen, i hvert fald. Men ved I hvad? Det er nogle mandfolk derovre. For når de siger, at noget, så holder de det. For ved I hvad? Nu i år, der er det 60. 20. gang, de kommer uden nogensinde. Så vil man nok sige, de står ved mor, hvad de har sagt. Nu kommer de den anden om eftermiddagen. Og de har været helt ned på 3 til 5 og nogle gange 20. Det kommer sådan lidt an på, hvordan det hele det hænger sammen. Men
Det startede med, at de kommer over i gården eller over i haven og sidder og får en øl om eftermiddagen. Og når så obersten han kommer klokken 6 om aftenen, så går vi alle sammen op på marken, op på slagmarken, og der er rejst et stort telt. Og der har hele byens damer, der er de lavet mad til os. Og så spiser byens borgere og dem fra regimentet sammen. Og vi får nogle snak på tværs af det hele. Og når så vi har spist, så går vi over på mellemgården. Og der er lejrebål. Og der synger vi nogle sange og hygger os til hen på i små timer. Den 3. juli om morgenen kl. 8, så er der flaghejsning over hele byen. Så er alle løjtnanter. Så er de sat ud til flagstængeren, og så bliver der blæst fanfare, og så går alle flagen op kl. 8. Derefter kommer de ind og får en kop kaffe derhjemme. Det er 23. gang, I kommer her. Skål! Skål! Men sporten går der jo. Du har været med 50 år. Ja. Og du er stadigvæk garnisonskommandant. Hvis Danmarks mindste garnison, der er du garnisonskommandant. Så 60 år, prøv lige at tænke. Altså, det jeg synes, det er vildt. Godt sgu da. Og kl. 10 er der grænsenedlægning ved Mindestenen. Og der er 10 forskellige, der ligger. Det er jo lige fra garnisonskommandanten i Aalborg til hjemmeværende forsvarsbrødrene og byens børn. Så der er cirka 10, der lægger blomster der. Når så er det, vi har lagt blomster der, kører vi til Gunderup. Og der bliver lagt blomster og kranse ved Mindestenen deroppe. Derefter er der gudstjeneste i Gunderup Kirke. Hold nu kæft, tænker I sikkert. Nu skal vi igen høre en historie fra de varme lande. Dengang miraklernes tid ikke var forbi, hvor Jesus vandrede rundt i kjortel og sandaler og helbredte den ene efter den anden. Hvor mange af os har ikke forsøgt at bede til Kristus, når vi stod mismodige, forladte, angst og uden håb? Hvor mange af os har ikke bedt til, at et mirakel skulle helbrede den syge, opvække den døde? Den 21. juli for 14 år siden, i dødsskyggens dal i Afghanistans Helmand-provins, lå jeg på knæ under den brændende sol i ørkensandens månestøv med Jonas Pløkker i min favn, og langsomt forvandledes det brune ørkenstøv sig under mig til blodrøde plamager fra Jonas' kvæstelser, efter at have fået sprængt det meste af sin underkrop bort af en vejsidebombe. Og jeg skreg, og jeg råbte til den tomme og golde himmel om et mirakel, som udeblev. Jonas døde kort tid efter. Må ikke mange danske soldater ved træfningen, eller nærmere betegnet affæren ved Lundby den 3. juli 1864, oplevede lignende situationer? Efter gudstjenesten i Gunderup kører følge tilbage til Lundby til en beskeden mindesammenkomst, og den foregår til klokken. Ja, den slutter 2:30, så ligesom nu, at der er nogen, der taler for altså. Så. Vi ser frem til det her, både på grund af det hyggelige samvær og gensyn med gode venner her på de nordlige breddegrader, men også for at kunne være med til de flotte og værdige ceremonier, både ved Mindestenen, ved Krigergraven, ved Gunderup Kirke og efterfølgende gudstjeneste. At markere indsatser og mindes dem, vi har tabt, er for mig en af de vigtigste aspekter ved at være soldat. En af de aller vigtigste.
det er netop tanken, at når vi arbejder sammen, og der hvor livet er på spil, at vi ved, at vi kærer os om hinanden, vi passer på hinanden, og skulle det gå helt galt, så passer vi også. Vi sørger for, at de kommer hjem, men vi passer mindst lige så meget på vores afdøde familier, og prøver at støtte alt det, vi kan. Det er en tradition, det er en institution for vores forening, der går 60 år tilbage i tiden. Så der er en lille smule stort vingesus hver gang man er heroppe. Og det er enormt hyggeligt at være heroppe. De sidste 3 år har vi været begrænset i vores deltagelse. Først med corona og efterfølgende sidste år, hvor vi var forhindret, fordi vi alle sammen blev sendt til Østfronten og holde Røde Ivan af stangen. Og derfor er det en super stor glæde at kunne være her igen i år. Da vi for en måned siden ved en samling af alle løjtnanter, de fleste løjtnanter i hvert fald ved Gardehusarregimentet, skulle finde ud af, hvem der skulle stille, og hvordan vi skulle stille holdet, så var der en, der sagde, husk nu, at man er ikke rigtig løjtnant, hvis man ikke har været i Lundby. Og det er så sandt, som det er sagt. Selvom soldaten i virkeligheden er et sikkerhedspolitisk redskab, politikernes forlængede arm, når vi skal udøves magt, så kæmper soldaten ude i felten, typisk for manden og kvinden til højre og venstre for en. Vi har brug for soldater, derfor har vi også brug for at hylde dem og mindes dem, der har måttet betale den ultimative pris, og anerkende dem for den indsats, de har ydet. Og så er det sådan set ved at være slutningen. Det vil sige, de løjtnanter, der aldrig har været herovre før, de sætter en ære i at få lov til at gå Lundbymarchen. Den skal jeg komme tilbage til lidt senere. Når så at de har fået at gå 28 kilometer, så får de sådan en mindesten, eller mindeplade. Og så er det hele forbi. Så siger man jo, hov, hvordan betaler vi alt det der? Hvordan fungerer det? Og det fungerer jo sådan set på den måde, at de første år, der slagtede Bøge fedekalven. Og hvis vi ville være med, så skulle vi enten komme med en kasse øl, eller bage noget brød, eller kaffe, altså et eller andet sådan. Det var et sammenskudskilde over Bøge. Og så går der en 3-4 år, og så sælger Bøge gården. Og det sidste år, i 69, der kommer der en Vielsen Brun fra København og foreslår, at vi skulle lave en fond, en Lundbyfond. Og de har egentlig planlagt det hele i København, fordi de foreslår, at denne fond skulle samle 10.000 kroner. Pas på, det her det er helt tilbage i 1969, så det var mange penge. Og den bestyrelse, der skulle arbejde for den sag, der ville vi gerne se en mand fra kommunen, en mand fra hjemmeværnet, en mand fra Forsvarsbrødrene og 2 mand fra Lundby kom herop. Og fra Lundby blev der var ikke noget valg eller sådan noget. Der tog man den ældst og den yngste gårdejer i byen. Og jeg husker endnu, at vi blev legnet op foran, og så blev der læst en fundans op, hvorpå det stod, om vi ville arbejde for denne sag. Og det sagde vi selvfølgelig ja til, og så gik vi ellers i gang. Men at samle 10.000 kroner, det var næsten umuligt. Jeg behøvede at sige næsten, fordi det kunne slet ikke lade sig gøre. Fordi der var det, at når man siger 10.000 i 69, det er mere end måske, jeg skal passe på, måske mere end 100.000 i dag. Så det kunne ikke lade sig gøre, men vi har loppemarker, og vi har forskellige ting sådan for. Og
Så var Bøge og jeg inviteret til København, til regimentets fødselsdag. Og hen på de små timer, der kom der et par stykker og spurgte, hvordan det gik med at samle alle de her penge ind. Så sagde jeg, jamen det går slet ikke, for vi kan ikke samle dem ind. Nej, det har de nemlig også tænkt på, at det kunne lade sig gøre. Nej, ved I hvad I skal? I skal lave en Lundby-march. En Lundby-march, sagde du. Hvad er en Lundby-march for noget? Jeg skal godt nok ikke til at gå march ned i Lundby. Det er det eneste, der er ved i det, helt sikkert. Nej, jamen roligt. Nej, I skal få folk til at gå den tur, de danske soldater gik den nat, inden de faldt i Lundby. Og det er en strækning på 28 kilometer. Jamen, det var spiseligt, hvis vi kan få nogen til her. Ja, men det kunne godt være. Så snakker vi lidt om, og så da vi kommer hjem, og jeg fortæller Kætøer til dem, så siger han, det er da helt plemme. Du kan da ikke få nogen til at gå 28 kilometer, og så skal betale for. De skulle give 20 kroner for at gå 28 kilometer. Så fik de godt nok sådan en lille medalje. Men ej, når jeg stiller dig op med mindestenen, sagde hun, og så tager og gå, og så giver dem 20 kroner, og alle dem, der gider at gå, så kommer der nok 5, sagde hun. Nå, jamen, det kan godt være, men nu har vi sagt ja, og så siger vi også B, og så ja, så. Og så prøver vi på. Så det første år, det var lige sådan, at der har man hele natten, der har vi arbejdet på at stille skilte og sager op, og så skulle vi se, hvor mange der kom ud og gå. Og der kan godt være, at jeg bliver lidt bevæget, fordi det var det værste tænkeligt. Tænk sig, vi er 1300, der gik det første år. Så har Katie fået den gode idé, at hun ville lave nogle trøjer til børn, som står Lundby på. Og det var sådan noget stoftryk eller sådan noget. Og der har hun noget. Og så en dag, da Lone skulle komme hjem fra skole, så sagde jeg til Lone, alle dem, der kommer af bussen i dag, dem vil mor give saftevand og kage til. Hvorfor? Der er der ingen, der har fødselsdag i dag, siger. Og de var så en 8-10 unger, der blev smidt af bussen her, der klokken var 2:30 om eftermiddagen. Og så da de havde fået saftevand og kage, så blev de trukket i sådan en undertrøje, hvor der stod Lundby på, og så blev de sat herud på landevejen, og så har vi fået fat i pressen fra Aalborg Stiftstidende, og de tog så et billede, og det fik vi på forsiden af avisen ugen før, hvor der stod, vi træner også til Lundby-marchen. Så det var 1300, der var ude at gå det første år. Og så trak vi i de her trøjer, da vi skulle ud og jonglere drenge for. Og så var der nogen, der kunne sige, det var jeg, der har med det fra Lundby at gøre. Ja, det er. Ved I hvad? Vi kommer ikke mere. Nå, hvorfor? Nej, fordi sådan en tur på 28 km. Nej, hvis så de kan lave ind på en 40-50 km. Fordi vi træner til Nijmegen-marchen. Nå, jamen, så må vi prøve at sige, om vi kan det. Og så mødte vi andre, og de sagde, vi var en 7-8 mand fra kontor, og vi havde en kasse øl med, og det var jo altid. Og det står jo, at vi kunne komme hjem, så snart at vi kom i land. Så kone og børn, de sad jo hjemme og sad og ventede på. Men så har I lavet vaffebal over på gården. Og så dumper vi ind derovre, og så kom vi ud hjem før 8. Kunne I ikke lave en mindre tur? Sådan en til mor og børnene, så var de også beskæftiget. Så var vi derhen ved, hvor at vi var oppe på 2500. Og når så de gav 20 kroner hver, så var der penge i kassen. Så der Bøge han som levemand, når han så har fundet ud af, at dem, soldaterne, der den nat var gået,
de havde sluttet af ved Elleshøj, præsten i Elleshøj. Og der præsten, der gav han dem alle sammen en GV'sen. Og det har Bøgh fundet ud af, når vi fik 20 kroner, og den her, den kostede 4,5 dengang, medaljen, så kunne det godt blive sådan, at det historisk grundlag, mere historisk, så tror vi kan give en dram til hver, der fik, og så børn, de kunne få en sodavand. Og det var jo endnu et historisk indslag for at få det med, og det gjorde vi. Og efter 5 år, så har vi sammen skænket så mange snapser. Så var jeg ude på spritfabrikken og spørger om, at de ville give et tilskud til vores Mars. Fordi nu gav vi så kunne han godt betale sig en del til den her snaps. Men jeg fik blankt nej. Men så gik der 1,5 måned, så ringede han, og Kirkeby, og så siger han, om Leo Christensen kan komme på kontoret i morgen kl. 10. Det kunne være ret godt, at jeg skulle køre over, men jeg var nødt til at sige ja. Og så tænkte jeg, om han vil. Og der, hvis jeg så kommer derud, så skænker han sådan en lille en op, og vi fik den. Kan du lide den, siger han så. Så sagde jeg, det sagde man, den smager god. Jeg har egentlig tænkt mig at ville skænke sådan en den jyske landsoldat. Og så siger han, hvis nu der sådan, hvor mange forresten gik det sidste år? Så sagde jeg, der gik 2500, og nu er jubilæum, så vi forventer nok en 3000. Så det kunne jeg lige så godt sige. Og så jager han til at sige, hvis du får 3000 flasker, vil du så love mig, at du aldrig kommer mere? Ja, det skal jeg nok. Og så fik vi 3000 flasker, og så foreslog jeg, at han skulle selv komme ud og forære dem ude også, og så ville Kette give frokost. Og Kirkeby, han kom med, og vi har også et billede af det, så det kan jo blive ved at huske. Så det, og den gik så i 10 år. Men så blev det for mig, så kunne man blive ved at overkomme. Og så går det helt op til 2005. Der var der så mange skoler, der ringte ind til kommunen, at de var vågnet op og hørt efter, hvad der nu skal ske. Og derfor blev jeg ringet op, at der var en gammel skurvogn, om vi ville have den. Og den her gamle skurvogn, den ville komme om en time. Og den blev stillet over i vores maskinhus, og jeg vidste aldrig, hvad jeg skulle gøre ved den, for den var lige ved at have. Men vi gik og kiggede noget på den et halvt års tid, og så lige pludselig får jeg besøg fra København, læseselskabet Rendsborg, og de fortæller, at de sad i en fond over i København, og de ville egentlig godt sponsorere en skilling til museet. Og de ville have 10.000, og den fik vi en check på, og så gik jeg hen i sparekassen, og så fik vi en check derhen fra sparekassen også. Så havde vi 20.000 til at få den første af museet restaureret. Og den var færdig til Sankt Hans aften i 2006. Og så gik der en 4 år, hvor vi havde stor tilslutning. Og selv Tom Buch-Wendy var kommet forbi for at se, hvordan det stod til. Og han var så begejstret for det,
at han holdt foredrag, ikke om Lundby, men han holdt foredrag om krigen i 1864 nede på Aarhus Universitet. Og der slutter han med at sige, at i Lundby, der havde de et lille museum, og det var fantastisk, den lille by kunne stille sådan noget an. Og det resulterer i, at det blev sådan, at der vi skulle have udvidet vores museet i 2010, der ringte de fra Aarhus Universitet, om de ville have lov at komme og hjælpe med at sætte det op og op og sætte det hele op i den rækkefølge, som. For da vi har sat det op fra starten af, der har vi bare sat noget op, der hedder 1864, så fik vi noget fra 1964, og når så vi fik et nyt billede eller en ny ting, så satte vi bare det videre, i stedet for at skulle til at flytte rundt på det hele tiden. Og det var lidt uheldigt, fordi da så Tom Buch-Svendig, han var heroppe og set, så siger han, det er godt nok ærgerligt, men de har ikke ret meget forstand på, siger han så. Og derfor ville de komme fra Aarhus Universitet og hjælpe. Og de kom, da vi har fået en her pavillon op at stå. Og de sagde, jamen, vi er nødt til at skal bruge nogle penge. Så sagde jeg, jamen, vi har ikke nogen. Så siger de, kan du søge en fond over i København? Jamen, det kunne jeg prøve. Og det var en Holger Pedersens fond. Og denne Holger Pedersens fond, der søgte vi om 20.000 til at få restaureret hele museet her. Og da vi kommer dertil, så siger jeg, jeg har fået den ansøgning sendt. Så kom de dagen efter per telefon, at jeg kunne bare sætte de unge mennesker i gang, for det var godkendt. Og den der Holger Pedersens fond, jeg kunne ikke forstå, at de var så hurtige. Men det viste sig så, at Holger Pedersen havde selv været med i krigen i 1864 her i Lundby, og nåede og fik rykket 2 skud af, inden han blev ramt først i det ene ben, og så i det andet ben. Og da krigen var forbi, rejste han til England og stod sig på sygtråd. Og så rejste han tilbage til København og har en god forretning derovre. Det har familien nu. Mm.